Hej nu. Får du noget hjælp? Ja. Vi skal bruge en trøje. Yes. En rigtig flot ting. Vi har den her, som faktisk er blevet meget solgt her på tiden. Okay. Jeg prøver sådan en. Det kan du godt. På meget forum. Vi har forum 9 af dem. Ja. Hvad synes du om den? Jeg synes, det er okay. Den passer i hvert fald fint. Flot, ikke? Jo, den er fint. Okay, jeg tager sådan en. Jeg har også fået udslået efter en yard. Yes. Ej, sådan noget. Vi har så udvalgt her. Ja, Canada Cruise. Canada Cruise. Yes. Vi har den her. Vi har den her. Farve. Hvad er forskellen mellem de to? Farven og så det her, det er også en nyere model end den her. Er det her billigere? Yes, det er. Så tager jeg sådan en penge på den. Det kan du godt. Så 4,99. Eller 4.799. Ja. Kast den. Det er fint ud. Jeg har små også sådan en. Fint. Så var det 4,99 og 2,99. Jeg har rabat på. Du har også rabat på. Vi skal lige... Rabat på her. Yes. Så skal jeg tage på beløb. Ikke forvejen. Sådan der. Ja. Jamen, jeg siger tak skal du have. Det var så lidt. Ja, god weekend. I lige måde, hej. Hej.